Hej. Så er jeg tilbage i stor form. Frisk, veloplagt. Lidt sent på den, men i hvert fald frisk og klar. Der skal laves 12-11 videoer mere. Og så er det ved at være jul, og så fortsætter vi muligvis. Nok ikke helt samme intensitet, men, jeg lover at blive ved. I dag, en hvidvin. Jeg synes, vi savner lidt hvid. Det har været meget rød. Nu skal der noget hvid på bordet. Og hvad er mere oplagt end at køre Bertrand de Latte, som lige er kommet i går. Nede fra Loire. Ufiltreret. Ikke voldsomt. Jeg ved ikke, om lyset er sindssygt godt. Men ufiltreret, usvoglet, Chenin Blanc. Økologisk. Ja, lad os smage på det, duft på det. Jeg var dernede sidste år, duftede og smagte fadene fra 15. De ligger længe i forhold til mange andres producenters. Det er genkendelsens glæde. Der er masser af salt og hav og sådan mineralsk intensitet. Honning. Lidt nødder, ikke sådan oxidativt eller oxideret eller noget som i den stil, slet ikke. Men meget, meget intens og alligevel fin, balanceret og elegant. Sindssyg næse, virkelig sådan en vin, man bare har lyst til at sidde med og blive ved og ved og ved. Og meget åben i forhold til 14, som har været meget lukket inde. Og alligevel var den en stor, spændende vin. Så var den også ret vild. Det her er noget mere harmonisk og flot. Lad os smage på det. Det brænder simpelthen ikke af alkohol, men af af hav, af salt, af jordbund. Det er ikke sådan en decideret frugtig vin, og alligevel har den en masse af fylde og fedme. Sådan smørret, cremet frugt. Det er ikke frugt, men noget andet. Det er for mig er det noget af det mest intense Chenin Blanc, jeg har stødt på. Jeg er meget, meget vild med det. Det er fordybelse, vin til fordybelse, men også især vin til mad og sæde. Det skærer igennem, det har noget krop, og det har noget intensitet. Det kan være med næsten til alt. Det er stor vin, og den er på bud i dag, og indtil den kommer på hjemmesiden, så hvor den vil komme på med 10% indtil året er omme, men lidt bedre i julekalenderen. Så hop på nu, hvis det er. Kan I gøre det? Ha' det godt. Hej.